går vi til Running Back. Starter dagen. Okay. Nu har han så også lidt flere penge end os. Ja, nej, det har han ikke. Han bruger også sine penge på stoffer. Ja, men hallo. Han var sgu da verdenskendt. Ja, det kan han. Altså Nick og Jake også, de er jo ikke verdenskendt. Nej. Det kan jeg forstå. Men de har også været i, hvad var det? Amerika Jeg for... føler, alle dem der fra at blive... Der er jo ingen... Det største danske band... Det største danske band, der har været udlandet. Det er Aqua. Og jeg har set Alice Kasker og Jack Burke danse til den der Barbie. Ej, hvor sejt! Aqua. Det er det sejeste band ever. Seriøst. De har lavet nogle gode sange, men det er ikke ligefrem Det er en af mit yndlingsband. den der Lena, eller hvad hedder Lene Nystrøm. hun har bare en accent, der siger spato. Det er jo Hun er nordmand, ligesom mig. Det er også godt for os. Hun ligger og krummer videre med vores liv. Det er ved at indspille en musik-CD. Jeg vil gerne have deres nye CD. Så teaseren til Escape the Facts nye musikvideo. 10 Miles Wide. Undskyld, af hvad jeg har set, der er det sådan lidt kaotisk. Ej, der kom en bil igen. På film. Ej. Okay, nej. Nu vil jeg lave. Er den i gang? Ja. Okay. Luftgitar i knav. Ja. Oh my god, overvej dig selv, kvinde. Ja, så sej. Jeg tror lige altid, vi er retarderet derinde. Hej folkens, i McDonald's. Vinke, vinke. Se det her. Det bliver sidste gang, vi ser det, fordi vi rejser til LA, jeg bliver berømte. Wee!